2, og så nu skal vi bare hælde. Så håber vi igen. Så, ja. Ej, det er nok chokolade. Nej, det tror jeg heller ikke. Det er jeg bange for, der i hvert fald ikke er. Jeg hælder lige lidt ned langs siden her. Det skal være over det hele bare. Og så skal vi lige lade Åh, Mille. Ja, det er derfor, du skal stå stille. Så prøv lige at vippe det lidt til den anden side. Den vej. Vigtigt. Så kan vi få noget ned der til den side. Åh, jo, nej. Åh, far. Ja, det. Det er meget varmt. Ja, lige den vej. Hey radio. Nej. Hey Google. Sådan der. Nu er der ikke noget radio mere. Jeg tror, der er sådan noget. Se. Stop nu, for det skal også være noget til os. Nej, jeg vil ikke skæne. Nå, helvede. Jeg skal bare lige have. Jeg skal bare lige have. Pas nu på, I har været i bad og sådan noget, ikke? Og jeres tøj. Så. Hvor er låget? Ja, for jeg vil lige vise det. Så. Og så lige sådan lige shake it about. Shake it about. Mille mig lige. Nå, skal du lige filme, og så sige, at nu ser vi på køl, og så ser vi i gang. Så ser det sådan ud, og nu skal vi sætte det på køl. Så nu går vi og sætter det på køl. Sådan der. Det ser sådan ud. Jeg er lidt bange for, at der ikke er nok chokolade. Nej, det er ikke fuldstændig bare køleskab. Nå. Så ja, nu skal jeg meget. Jeg tænker bare, at vi sætter den der. Nej, det kan vi. Hvor kan det stå? Her. Ja, den her vi... Så det står her. Så yes. Jeg skal det igen. Jeg prøver at tænke på at gøre det med takis. Yes. Og så jeg kommer tilbage i aften, når den er færdig. Og når det skal tastes. Så hej hej.